Din tur. Yes. Må jeg bede om alle dine 5'ere? Min 5'er? Ja. Der var lige et stik mere. Ja, så er det der igen jo. Ja. Må jeg bede om alle dine dronninger? Min dronning er off. Ja, de var der. Nej, du havde 3. Der var lige endnu et stik. Må jeg bede om alle dine 9'ere? Ej, det mener du ikke. Fuck, hvor sjovt. Men Der var 3. fuck, hvor godt. Jamen, det går sgu da meget godt. Ja, det synes du. Måske skal jeg lige gøre lidt plads til mit Du er en dårlig vinder. næste stik. Du er en dårlig Jeg har vinder. 3 kort her, du har 1 kort der. Må jeg bede om alle dine 3'ere? Min 3'er. Ja. Nej. Fedt. Fair nok. Jeg havde min gode runde. Hey. Hvad? Bordet fanger. Bordet fanger. Ja, du skal tage det her kort. Hvorfor? Ja, fordi bordet fanger. Du kan ikke begynde. Du kan ikke kigge på det, og så bare tage det andet. Jeg må sgu da selv vælge, hvilket kort jeg tager. Jamen, du kan ikke kigge på det først. Det giver sgu da ingen mening at sige, at bordet fanger så. Det gør det der. Det er jo bare en talemåde. Det Nej, giver altså- mega god mening. Hvis bordet fanger, så er det, hvis jeg sætter noget på bordet. Altså sådan et spil med sådan en ludo, eller et eller andet, I don't know. Og så hvis jeg rykker en brik, og så sætter den, så må jeg ikke rykke den tilbage og gøre noget andet, fordi bordet fanger den der. Hvis bordet fangede her, så vil jeg ikke kunne tage den til at starte med. Jamen, det er jo bare, at du ikke kan... Altså, bordet fanger er jo bare en talemåde for at sige, at du er nødt til at færdiggøre det, du gør. Og du ikke kan begynde på noget, og så bare lave om. Ja, okay. Kan det ikke være lige meget? Jamen, så skal du også tage det kort der. Seriøst? Ja. Fint nok. Jeg vil lave... Nej, nu. Ikke igen. Du skal lade mig at tage det så seriøst. Hvad? Det er jo... Jeg kan ikke løfte min hånd. Hvorfor kan jeg ikke løfte min hånd? Bare fordi jeg siger, bordet fanger, så vil du ikke tage det så bogstaveligt. Men nu op! Det er igen... Jeg gider ikke det der. Du har fanget min hånd. Men gør det altid. Jeg gider det simpelthen ikke, det der. Altså... Hvad for? Den sad... Jeg føler ligesom, der mangler et eller andet. Altså, det er jo sjovt nok, men det bliver sådan lidt kedeligt. Gør Ja. det? Jo, jeg kan godt se, hvad du mener. Ja. Så, hvad nu, når vi sidder og diskuterer? Ja. Så kunne jeg jo sige sådan noget som, prøv lige her, det gider jeg købe på. Ja, og så kunne jeg sige sådan noget som... Stopper du? Er det meningen, at du bruger det der? Ja, hvad tror du? Hvad ligner det? Altså... Du kommer bare ind. Okay. Hvad nu? Er du klar nu, eller hvad? Ja. Nej, det går ikke. Bare kom ind igen. Ja. Og hvad skal det så? Skal jeg skal jeg angribe dig igen, eller hvad Ved tænker du du? hvad, jeg tager mit ur, Ja. og så prøver jeg at hypnotisere dig. Ja. Og når jeg så knipser, Jeg så sover du. der. Lige præcis. Og ved du hvad, så tror jeg, så binder jeg en snørbånd til stolen. Ej, det var da faktisk en god idé. Det kunne vi godt gøre. Ja. Ja. Fordi når du så rejser op lige om lidt, Ja. og så kan du jo angribe mig. Ja, ja. Nå, og så fordi mit snørbånd. Så nu knipser jeg, så under jeg, at du igen. Ja. Og så kan stolen med mig. Ja, lige præcis. Nej, fuck. Kalle, skal det egentlig være så voldsomt? Det ved jeg ikke. Ej, Jonas. Jeg ved lige præcis, hvad vi skal gøre. Hvad så? Om alle dine nier. Ja. Fuck, hvor fedt. Nu håber jeg Der var godt et ikke, du stik har... Nu håber jeg ikke, du har det, jeg har. Altså, jeg har 3 kort, og du har 1. Ja, lige Og lige nu får et stik mere.
Må jeg bede om alle dine træer? Fisk. Nå. Men så må du trække kort op, jo. Ja. Hov. Det kan du da ikke. Bordet Ja. fanger. Men hvordan giver det mening at sige, bordet fanger? Ja, du kan jo ikke tage... Først kigge på et kort, og så sige, om det vil jeg ikke have, så vil jeg have det andet. Hvis bordet fanger, så vil det... Altså, det giver jo ikke nogen mening at sige, fordi at det vil betyde, at bordet ligesom vil fange min kort, og så vil jeg ikke kunne tage et kort op. Altså, når man siger det, så er det jo som regel, fordi... Det er en at talemåde. man ligesom sætter noget ned på bordet, og så kan man ikke rykke det op igen, for ligesom at skifte det. Det er jo, Her, i det her sammenhæng, giver det jo ikke nogen mening. det er jo en talemåde. Det er jo bare at sige, at du må ikke begynde på noget, og så sige, hov, det vil jeg ikke alligevel. Det giver jo meget bedre mening, at altså, du skal færdiggøre det, du gør jo. Ja, ikke lige meget. Okay, så. Ja. Så tager du bare det kort. Yes. Nej, det mener du ikke. Nej, det er fucking løgn. Så prøver jeg at sidde der, så fucking vinder du.